Jeg vil lige vise jer lidt omkring mit Sonnen-batteri. Jeg har modtaget en del spørgsmål, der går på, hvordan styrer jeg egentlig mit batteri? Og det skal siges, at der er den her Sonnen, My Sonnen, som er det samme information som det, man kan faktisk få i appen. Men det er ikke her, vi skal ind. Vi skal ind i dashboardet på selve batteriet. Og hvad har dashboard, system, inverter og settings. Ind i settings, der har vi den operation mode, som batteriet skal køre på. Her der vil den normalt stå på automatic, self-consuming, og så vil batteriet ikke hente strøm, for eksempel billigt om natten. Men hvis jeg går ind og siger time of use, så kan jeg gå ind og lave forskellige charging events, hvor batteriet skal lade. Det kunne for eksempel være, som jeg har sat op her, klokken 01 til klokken 6, altså om natten, at der skal batteriet både lade op fra altså mine solceller, men også fra netværket, strømnetværket. Og hvis strømmen er billig omkring januar, februar, så vil man kunne sætte den til at sige, at den skal lade op fra klokken 1 til klokken 6. Og derfor så kan det være, at strømmen er billig. Det skal siges, at der er en del energitab, når man henter strømmen ned på sit batteri og bruger det her derefter i sit hus. Jeg ved ikke helt, hvor meget tabet er endnu, men det vil jeg prøve at teste af her i løbet af vinteren.